Velkommen til... Ej, fuck, mand. Ej, Ole for helvede. Velkommen til... Der var ikke noget sol, tror jeg. Velkommen mere til... Jeg tegner, og I gider jer. Og det er lektion nummer 9. Og Ole. Ja. Du har været til nummer 1. Ja. Hvad hedder du? Yrla. Godt nok. Og hvad skal vi tegne, Yrla? Vi skal tegne... Det er simpelthen for klamt, du altid bruger dig i studiet. Ole, kom i sving. Ure til dig. Kaldhavret. Ole. Nej, jeg kan ikke arbejde under de her vilkår. Jeg klager til arbejdsstyrelsen. Det vi tegner her, det er en fyr med en gasmaske. Og nu får Ole en bombe i hovedet. Åh, for helvede, mand.